Bubbly Baroque, ny kunst til Barokhaven, er en udstillingstrilogi, hvor vi har inviteret nogle kunstnere til at skabe stedspecifikke værker til Gamle Holtegaards Barokhave. Den første i rækken er Lillibet Cuenca Rasmussen. Vi har inviteret Lillibet Cuenca Rasmussen til at gå ombord i den her fantastiske have, fordi at hun i hendes praksis arbejder med flere barokke aspekter, det performative og det iscenesatte, og derfor er det interessant for os at se, hvad en kunstner som hende kan få ud af sådan en have som den her. Jeg er blevet inviteret til at arbejde her i Barokhaven og har lavet et værk, der hedder Looping the Hoop. Looping the Hoop består af tre grundelementer. Det ene er en skulptur, som mimer et timeglas, og det er helt overdimensioneret størrelse. På størrelse med en voksen dansk mand, kan man sige. Så man er inviteret til at interagere med. Derudover er der en video, som vises på en fladskærm, som forestiller en person, der hula-hopper i haven. Og blikket er fra en drones perspektiv, det vil sige, at man har muligheden for, som man jo ikke normalt har, at se barokhaven fra det her total perspektiv, altså 90 graders total perspektiv. Der ligger også hula-hop-ringen spredt ud over græsset, over hele barokhaven, og hermed inviteres publikum og gæsterne i haven til ligesom at hula-hoppe, og ligesom tage haven i brug, men også interagere med værket når som helst, fordi udstillingen er jo åben 24/7. Barokhaven bliver simpelthen ikke lukket, så man kommer til at opleve haven i nærmest de 4 årstider, der er. Jeg synes, at det var en meget interessant opgave at få at interagere med den her kæmpemæssige barokhave. Når man ser videoen, og forstår man, hvordan barokhaven er delt op i de her forskellige rum, som jeg kalder trekantede rum. De her rum er meget maskuline. Jeg opfatter dem meget maskuline og spidse, og hele haven er ligesom bygget op omkring symmetri og de her linjer, der krydser på kryds og tværs. Og i de her barokke rum, som jeg kalder dem, har jeg jo så placeret en hula-hop-performer til at ligesom bryde de her kantede, maskuline, trekantede rum med den cirkulære bevægelse med hula-hop-ringen. Allerede før jeg kom på besøg for, altså jeg har været her før, men jeg har ikke sådan ligesom nærkigget den her barokhave. Men allerede før jeg kom herud, havde jeg en idé om, at jeg godt kunne tænke mig at arbejde med tid, for det var også noget, man i barokken var meget optaget af, at livet er her og nu, og tiden rinder ud, og du er nødt til at ligesom leve dit liv, fordi at lige pludselig så er den der ikke mere. Og det synes jeg selvfølgelig, det er jo sådan lidt noget af et stressfaktor på sig, at man sådan hele tiden skal leve sit liv hver eneste dag. Sådan tænker man måske meget, når man er et yngre menneske, men efterhånden, så jeg tænker faktisk selv tid som noget, der er cirkulært. Og en handling er noget, man kan gentage. Looping the Hoop handler primært om tid og omdanne den lineære tid til en cyklisk tid, en rund tid. Hvis man ser sit liv som sådan lineær, hvad hedder det, nu starter jeg her med livet, og så slutter jeg her med døden, så kan man sige, det er sådan en meget vestlig måde at kigge og regne tiden ud på, så er tiden ligesom udløbet. Men jeg havde sådan en idé om, hvis man ligesom selv var med til at interagere med sin egen tid. Timeglasset er på en måde en kropsliggørelse af tiden. Og det er også derfor, jeg havde brug for, at det var et glas, som var mundblæst, fordi at den bliver organisk og kropslig. Og jeg håber sådan på, at de gæster i haven har lyst til at interagere med skulpturen og ligesom vende glasset og spejle sig i skulpturen og i tiden. Når man laver en cyklisk tid, tænker jeg, at
måske en handling, som hvis man læser tiden på den her måde, så er det sådan som overstået, men hvis man læser en handling sådan rundt og gentager den og gør den cyklisk, så er det som om, at det er en proces. Timeglasset er en symbol på, at livet er en cyklus, og hver en handling er en gentagende bevægelse, en gentagelse, som man kan lære af. Det bliver selvfølgelig meget filosofisk, og måske træder man sig væk fra det her fysiske element i det, men der ligger så meget i symbolerne, og symbolerne er meget noget, jeg arbejder med. Sådan helt overordnet, så handler værket om, selvom de er de her tre grundelementer, så er værket handler virkelig meget om, at der er nogle eksisterende rammer, nogle eksisterende rum, nogle eksisterende linjer, og det kan man jo se her i Barokhaven. Men de elementer, jeg bringer ind, som timeglasset, som personen, der hula-hopper, som alle de her hula-hop-ringe, der ligger spredt ud over hele haven, prøver på at bryde med de her rum, som er fastlagte. Det er simpelthen en måde at bryde ud af de her fastlagte rammer på. Det er et symbol på, at man gerne har mulighed for at bryde de her stringente, faste rammer. Gennem årene er jeg jo blevet mest kendt for at lave performancekunst. Og performancekunst handler jo om at være i nuet og være her og nu. Og det er tidsbaseret. Og det tidsbaserede element er noget, jeg er optaget af. Hvordan oversætter man det tidsbaserede til noget statisk? Og det kan man sige, jeg virkelig konkret gør her i det her værk, Looping the Hoop, især i form af det her overdimensionerede timeglas, som jo er, det er jo tid, og det er krop, og det er statisk. Jeg er meget optaget af at ligesom fjerne mig selv fra selve performancen, og ligesom prøve på at få objektet til at ikke performe, men jeg får objektet til. Man kan sige, at objektet bliver en substitut for mig, at det kan udfylde samme rolle, som jeg plejer at gøre, når jeg ligesom er i en performance, hvor jeg ligesom fortæller noget. Ja, når jeg er der selv som performer, så har jeg jo en interaktion med folk, der er der, med publikum eller gæster. Men når jeg træder væk fra det, så står der en statisk skulptur tilbage, og her ønsker jeg, at det kan tale med den person, der møder det, og ligesom, at der bliver skabt en dialog mellem skulpturen og gæsten, som jeg normalt vil jeg opfylde den rolle, kan man sige. Og måske bliver det også et mere roligt møde, fordi når man interagerer med levende mennesker, så er mødet jo meget, det har jo en anden dynamik, når man møder en skulptur og kan have et objekt, som man kan udføre. Det bliver også en slags rituale, en tidsrituale, man bliver inviteret til, når man ligesom interagerer med den her skulptur. Og den får man egentlig for sig selv. Noget andet, jeg har ønsket mig meget med den her performance der, eller med det her værk, Looping the Hoop. Jeg har sådan havde en idé om, at jeg gerne vil have folk til at lege igen, og ligesom være i haven og sætte i gang og med sig selv, men også med de objekter, der er der, men egentlig også i et fællesskab. Den tid, jeg har været heroppe og lave værkerne, der har jeg jo set, hvordan folk i området bruger haven. Tidligere om morgenen, sent om aftenen, går en tur med en ven, familiemedlem, med en hund eller hvad de nu gør. Så haven er virkelig et sted, som man bruger her i lokalområdet. Og jeg havde simpelthen lyst til at se, om man kunne udfordre lokalbefolkningen, der bruger den her have, og måske sætte en leg i gang med de objekter, der ligesom ligger her nu under udstillingsperioden.
Jeg har også oplevet faktisk nogle unge mennesker bruge de her rum i haven og ligesom, jeg tror, det var ikke lige en leg, jeg kendte, men lidt dåseskjulsagtigt, hvordan de ligesom brugte det her centralakse, hvor vi skal installere det her værk lige om lidt. Jeg blev enormt glad for at se, hvordan folk faktisk allerede leger i haven. Og jeg håber, at de vil bruge det her timeglas i deres leg og ligesom integrere i deres egen leg. Looping the Hoop består af de her tre elementer, men hver for sig kan de jo også fungere. Og processen har været meget forskellig og meget hård på alle mulige måder. Er det jo svært at arbejde udendørs i Danmark, som I nok kan se, så har vejret været en meget stor udfordring. Da vi skulle filme filmen, var det bare sådan 12 dage træk, hvor det var regnvejr, og man kan simpelthen ikke få en drone op op, hvis det regner, eller der var også en dag, hvor det ikke regnede lige så meget, men så røg den op i skyerne, og man kan jo intet se. Så vi har sådan stået på spring, kamerahold og hjælper og performer, og ligesom, hvornår, vi har kigget simpelthen på vejrudsigten konstant. Det har været en lang proces. I forhold til glasset, er glasset faktisk noget, jeg kan identificere mig rigtig meget med, fordi at puste glas, det er faktisk nærmest som at lave en performance. Det er en virkelig lang proces, og bare for at ligesom puste et glas, som man kan bruge, skal man måske puste 12. Faktisk er der blevet pustet 14 glas. Og hvis det ene glas ikke dur, så omsmelter man det, og så puster man i et nyt. Og det er ikke bare en, der står og ligesom puster det sådan på den her måde. Det er jo et helt hold, der skal være med og ligesom sørge for, at det her glas bliver formet sådan, som det nu skal. Som jeg havde forestillet mig, at det skulle være som to dråber, der spejler sig i hinanden. Det er den form, jeg har taget udgangspunkt i. Og så har jeg også kørt det i maksstørrelse. Altså man kan simpelthen ikke få et timeglas, der er større end det, man ser her på Gammel Holtegård. Fordi vi har kørt de maksimale størrelser, man kan mundblæse et glas på.